Hej og velkommen til en ny video. I dag så skal vi ind og drille nogle Pokémon-børn. Ja, det skal nok blive snart. Hvordan har du det med, at du kommer til at snyde alle de her mennesker lige om lidt? Jeg har det fucking fedt. Så hvordan vil I have det, hvis der var nogen, der for eksempel sådan snød herinde og råbte sådan Snorlax, og så løb de bare? Så vil vi super kede af det. Fordi vi vil rigtig gerne have Snorlax. Okay, så det vil være rigtig nede, hvis der er en, der snød med sådan noget? Ja. Super nederen. Ja. Er du klar? Det er Snorlax! Med Langebro! Ej, hvor er det fedt! Hvad? Nej, hvor er det fedt! Jeg kan ikke komme forbi! Nej, hvor er det fedt! De leder alle sammen efter Snorlax. Hvor er det vanvittigt her! Sådan der. Bare for en falsk Snorlax. Men altså, der var ingen tilbage. Alle var bare løbet. Nej, jeg skal... Så er det vanvittigt. Alle løb. Fuck, var det vildt. Det er vanvittigt, Thor. Jeg vil den der var simpelthen den herovre. Thor, men hvor blev du af? Alle kom stormende bag mig. Jeg var nødt til at få et shot for alle. Og jeg løb derud, ikke også? Og så sagde jeg sådan, fuck, den løb væk. Og sådan folk siger sådan der, fuck, hvor nederen. Og så løb alle den der vej. Den der vej. Det er jo sindssygt. Der er jo 1000 mennesker her. Jeg har lige rykket 1000 mennesker lidt i et par år. Det er jo vanvittigt. Prøv at se alle de her mennesker er løbet ud af bibliotekshaven. Fordi Mads har råbt, at der er en Snorlax. Fuck, det er vanvittigt. Jeg vil lige spørge nogen, om de har fanget. Hallo, fangede I Snorlax? Ikke? Har I lige fanget Snorlax? Nej, der er ikke nogen, der har fanget den. Hvem var det, der sagde, der var en Snorlax? Fangede du Snorlax? Nej. Så har vi prøvet det. Yes. Omkring 1000 mennesker Deromkring. styrtet ud af bibliotekshaven herhen for at fange Snorlax? for at fange en Snorlax, som slet ikke var der. Som slet ikke eksisterede. Kun fordi, at han råbte, at der var en. Det er jo sindssygt. Der var nogle folk, der blev sure på os. Så, men I kommer desværre ikke til at se det, der folk de vil have, at vi skulle slette deres klip. Tak for det.